politimand. You are going down. En forhærdet forbryder. I'm the worst trouble you ever had. Og hans desperate partner. The bank is worth the risk. Er der ingen vej tilbage. Oscar-vinderen Al Pacino, Oscar-vinderen Robert De Niro og Val Kilmer. Heat. Premiere 9. februar. Vidste du, at Ariel fra Tue & Koller gør mere end bare at vaske rent? Vores tøj er skabt til at holde i mange, mange år. Det er ikke bare modetøj. Dorte Stamue Peak Performance. Vi laver tøj til fritid, til sport, til alle slags udendørs aktiviteter. Tøjet bliver jo slidt, og det bliver det at blive brugt, men også at blive vasket. Kvaliteten er der ikke noget i vejen med. Men skjorten her ser bare ældre ud, end den egentlig er. Denne nye bommelsbluse ser gammel ud efter kun 25 vaske i konkurrerende kompakt vaskepulver til hvidvask. Men Ariel fra Tue & Koller hjælper med til at modvirke både blegning og fnuller i at opstå. Jeg var skeptisk og tænkte, gad vidst om det virker, men det har vist sig, at det fungerer. Ariel fra Tue & Koller. Rent tøj, der ser nyt ud længere. Godt tøj, der holder længe. Det er det hele handler om. Bilkas gode tilbud er bedre end alverdens bonusordninger. Spar for eksempel 49% på en kasse Faxe sodavand. Nu kun 56,95. Hvem kan? Bilka. Hvad gør du, når din håndlotion ikke virker ret længe? Eller når den er en evighed om at trænge ind i huden? Selvfølgelig Atrix. Ny Atrix Hydrogel med liposomer trænger ind på sekunder og virker i timevis takket være liposomer. Det var bedre. Prøv den nye Atrix Hydrogel. Det er hermed bevist, at Medova tager trætheden. Medova tager trætheden. Den nye Peugeot 406. Selvfølgelig med dobbelt airbag, ABS og et enestående sikkerhedskarosseri. Vi har bygget endnu mere sikkerhed ind i den, så du kan få endnu mere køreglæde ud af den. Hov, måske lidt for meget. God damn it, not again. Peugeot 406. Mere køreglæde, helt sikkert.